Roskilde Kunstforening er aktuel med en udstilling i Palæfløjen, og det er to fotografer, der udstiller deres værker. Den ene er antropolog og har arbejdet med fotografi i sit professionelle virke. Den anden er professor i datalogi på Roskilde Universitet. Vi skal møde dem og høre, hvordan de formår at gøre deres kunst til det, de kalder subjektive virkeligheder. Udstillingen her er jo et... Det er jo i regi af Roskilde Kunstforening, og kunstforeningen synes, at vi to, Henning og jeg, skulle bringe sammen som fotografer og lave en stor udstilling med kun fotografi, hvilket, så vidt jeg kan forstå, er første gang Roskilde Kunstforening har en sådan udstilling. Men det betyder så også, at Henning og jeg kendte ikke hinanden før. Vi blev bragt sammen her og skulle lære hinanden at kende både sådan personligt og vores billedverden. Og det var en interessant proces, fordi det var helt klart, at vi havde noget, som var sådan hver vores særkende, og så havde vi sådan noget overlap, nogle fælles flader, og det skulle vi så prøve at udnytte til en, eller arbejde sammen til en udstilling, og det er så den, vi sidder her midt i blandt nu. Så jeg synes, det lykkedes ganske fint. Og for mit eget vedkommende, så er jeg jo autodidakt fotograf, og har arbejdet med fotografi i ganske mange år. I en periode, som var det som antropolog og ulandskonsulent, hvor mit fotografiske arbejde gik ud på at dokumentere nogle af de ting, jeg arbejdede med i forskellige professionelle sammenhænge. Sideløbende har jeg så altid interesseret mig for de lidt skæve billeder. Det, der lå der og tiltrak min opmærksomhed ud over det faglige, som jeg dengang var nødt til at forholde mig til som sådan noget objektivt. Og det andet, det lidt skæve, det var det, jeg så sidenhen arbejdede videre med, fordi det synes jeg faktisk, det var langtidsinteressant. De objektive ting, de blev brugt til publikationer, til dokumenter, til rapporter og den slags ting. Men det andet, det var noget, jeg blev ved med at arbejde med ud fra en billedmæssig kunstnerisk interesse. Og nu hvor jeg ikke længere har kravet om det antropologiske objektivitet, så arbejder jeg videre med netop de mere subjektive billeder, som er mine billeder. Ja, og for mig har det også været en stor fornøjelse at være med til at lave den her udstilling sammen med Gorm. Jeg synes, jeg har både haft en god mulighed for at lære en anden kunstners indfaldsvinkel sådan i dybden, og det at få set mine egne billeder i en anden sammenhæng, på en eller anden måde få dem til at spejle hinanden og se at opleve, at selvom de fleste af vores billeder ligesom falder lidt i den ene grøft og lidt i den anden grøft, vi kan se en typisk Gorm, og vi kan se en typisk Henning, så er der også nogen, hvor man kunne sige, det er ikke godt at vide, hvem der har taget den osv. Men summa summarum, så vil jeg sige, et eller andet dybt sted nede i det hele, er der noget fælles. Ja. Nemlig den der abstrakte virkelighed, med at vi finder nogle ting frem som... Og fascinationen, at det er nogle gange lidt tilfældigt, ikke? Altså, ja. Sådan, vi falder over noget, som tiltrækker opmærksomhed, og så vi så kan arbejde videre med. Ja. Og en gang imellem kommer der sådan, opstår der en eller anden dybere mening i det, i et billede, og andre gange, så er det bare flot grafisk og spændende på den måde der. Og mig selv og min forhistorie som fotograf, det er kommet på den måde, at jeg egentlig godt kunne lide at tage billeder. Jeg har egentlig ikke haft en ambition om at etablere mig som kunstner, men jeg kom til at vise mine billeder til forskellige mennesker, folk jeg kender, og også folk, der har en baggrund i kunst. Og de hoppede mig på maven og sagde, de der billeder, de skal ikke dø med dig og din harddisk. Kan du så se på modstanden? Og det er måske inden for de sidste 10 år eller sådan noget. Og så gradvist blev mere bevidst som i min måde at være kunstner på. Og skal vi sige, jeg tager ikke udgang. Som så mange andre kunstnere. Jeg tager ikke udgangspunkt i nogen skole. Jeg tager bare de billeder, der falder mig ind. Og som I vil se på udstillingen, så er de også ret forskellige. Gorm, man kan jo se, når man kigger på de her fire billeder,
skovsyn 1-4, at du kan lide at opholde dig i en skov? Det kan jeg i hvert fald. Jeg går ofte lange ture i skoven, og næsten altid med mit kameraudstyr. Og når jeg så finder noget, der tiltrækker mig, så bruger jeg som regel stativ, fordi det giver dels nogle tekniske muligheder, dels giver det ro. Jeg får tid. Altså snapshot, så går man hurtigt videre, men bruger man stativ, så er man nødt til at tage det lidt med ro. Stativet skal stilles op, og man skal fokusere. Og det giver en fordybelse, som jeg synes er en vigtig del af min oplevelse. Fordi jeg lægger meget vægt på oplevelsen i stedet. Og det er snarere end at være en objektiv dokumentation, så er det en slags beskrivelse, altså mine billeder er en slags beskrivelse af det, jeg oplevede, mens jeg gik der i skoven og fandt de her steder. Så det er det, jeg kalder for den subjektive virkelighed. Det ser ikke nødvendigvis præcis sådan ud, hvis andre kommer ud og ser det samme sted. Men jeg oplever ting på en særlig måde, og det er den oplevelse, jeg ønsker at skabe eller genskabe i mine billeder, og dermed sende videre til beskueren. Og hvad er det for nogle... hvad er det, du holder øje med, når du befinder dig derude i skoven? At det er jo dels noget helt klassisk lys og skygge, strukturer, men det er også det lidt finurlige, det lidt underlige, som jeg så ofte forstærker, når jeg så kommer hjem. Fordi altså, jeg vil gerne gøre ting så meget som muligt færdigt i selve optagelsen. Men så har jeg jo mit værktøj, når jeg kommer hjem til computeren, for det er jo digital teknologi, vi bruger. Så ved computeren har jeg jo så mulighed for at fremhæve forskellige ting, og dæmpe noget, fremhæve noget andet, og dermed skabe den oplevelse, som jeg har haft, da jeg gik der. Eksempelvis det sidste billede derovre, der har vi så klart en oplevelse af, at der er et eller andet, der forsvinder ud i et lyst punkt derude bagved. Og det var den oplevelse, der gjorde, at jeg stoppede op, da jeg kom gående der. Det er inde midt i en fyrskov, og det er relativt mørkt. Og så pludselig kommer man gående der og får det her sidelys, der kommer ind. Og jeg stopper op og ser, og så ser jeg skyggerne på jorden, og jeg ser det lysende hul dernede. Og så tænker jeg, det her, det er et magisk sted, der sker noget. Der skete meget mere end det, man kan se på billedet. Jeg tog rigtig mange billeder ved den lejlighed der. Men det er sådan et eksempel på, at min opmærksomhed fanges af en bestemt ting, og så stopper jeg op og arbejder med netop den oplevelse. Og her det lysende hul, og det er sådan lidt det samme, vi har ved de andre billeder. Jeg arbejder her meget med, altså det er i virkeligheden billeder, som er lavet sort-hvide, og så har fået en gullig tone bagefter. Og det vil sige, at jeg er i stand til at gå ind og arbejde med det grønne løvs valør. Altså jeg kan skrue ned for det grønne løv, så det bliver lyst. Hvis det var grønt, hvis det var et farvebillede, så ville det dominere. Så for at undgå den grønne dominans, så fjerner jeg alle farver først, og så lægger jeg de farver på efterfølgende, som jeg synes skal være med til at skabe den stemning, som jeg gerne vil formidle. Og jeg synes jo, at der er en fantastisk stemning i de billeder, altså fordi jeg kommer til at tænke på for eksempel billede nummer 2, som du har fortalt fra Boserup, ja. At det er ligesom, træerne har deres eget liv, og ja. at man står som beskuer ligesom, og ja. Erbødet kigger ind i den verden. Ja, det er jo meget enkelt, og det virker jo ved sin enkle grafiske virkning. Og så er der så alligevel det hul, ligesom jeg talte om ved det andet billede. Der er sådan et lyst hul dernede inde bagved. Og det er der, min opmærksomhed fokuserer ind, og det er der, der er sådan noget, ja, der er noget mystisk derinde. Hvad sker der derinde? Hvis der var grønt løv på de træer, så ville det grønne løv tage al opmærksomheden. Nu er det hullet der, det lyse parti midt i billedet, og det er selvfølgelig med til at give den stærke grafiske virkning, fordi træerne er så sorte, som de er, og hullet er så lyst, som det er. Der er nogle tommelfingerregler, som fotografer ofte går efter. Der skal være detaljer i skyggerne, og højlyset må ikke brænde ud. Det synes jeg er gode regler, men det er jo ikke altid, jeg ønsker at følge dem, fordi ofte bliver mit ønske om at opnå en bestemt virkning, det bliver et brud med nogle af de regler. Jeg vil gerne have, at højlyset knalder ud en gang imellem, og at skyggerne bliver helt sorte, fordi det giver den grafiske virkning. De to træer, der står her, de to mest markante, de er formodentlig
fotografisk teknisk helt sorte. Og det synes jeg er rigtigt i det her billede. Og der er jo noget magi i det, altså det der lys, altså man, og samtidig med, at der er sådan en ro i billederne, så kan, man, så kan man fornemme, at, at altså det, for eksempel billede nummer 3, der det der majestætiske træ, der står der. Ja, ja. Ja, det er også en del af den virkning, som jeg bruger, det er valget af det objektive, jeg tager billederne med. Og det der netop nummer 3, det er jo taget med en vidvinkel 16 mm, hvis det siger der noget. Men det betyder, at man får den oplevelse af ting, sådan vælter ud omkring en. Og det er jo ikke sådan, man egentlig ser det, hvis du bare kommer gående. Så fokuserer man bare på træet, der står der, man tænker ikke så meget. Men hvis du som forestiller dig, at du kravler ned under træet og kigger op, så pludselig så sker der noget med det træ. Det omfavner dig. Den virkning kan du opnå ved at bruge et hvidvinkelobjektiv. Og det er det, jeg har gjort her. Træet pludselig får sådan en stor fylde og vælter rundt. De grene, der kommer op ved siden af, de går næsten bag om mig. Så det bliver den der oplevelse, jeg prøver at genskabe med det billede. Henning, det her billede, det er jo fra Ringstedgade. Og som professor i datalogi, altså det med at fotografere, er det en hobby eller et frirum for dig? Jeg vil sige, at det er en naturlig del af livet for mig at fotografere og se verden. Og nu er det sådan et relativt fag, der normalt bliver opfattet som ret teknisk, jeg arbejder med. Men i mit hoved, så hænger det altså sammen. Det er noget med, at altså man skal have ro til at tænke og forstå og reflektere. Og så i øvrigt være i stand til at udføre det. Og hvor man kan sige, at når det kommer til foto, der er det med udførelsen noget nemmere og behageligere end en videnskabelig artikel, hvor hvert eneste argument skal være på plads, og der er en hel masse undersøgelser og sådan nogle ting, der bare skal være i orden. Så i en vis forstand et frirum, ja. Og det er jo et sjovt motiv, du har fanget der med din egen skygge, og så kan man se også skyggen af et vejskilt. Som kontrast til den smukke bygning der med den buede altan. Og hvordan, altså, når du går på gaden i Roskilde, hvordan bærer du dig så ad med at få øje på sådan et motiv? Det der opstod faktisk ved en tilfældighed. Vi havde parkeret bilen på en parkeringsplads, og så skulle vi skynde os hen til slagteren, inden han lukkede. Og Så kom vi forbi det der motiv. Jeg så motivet. Jeg stoppede. Jeg frøs. Jeg kunne ikke gå længere. Og tænkte, hvor fanden er min torekamera? Åh nej, det ligger derhjemme. Og inden jeg når at komme hjem og hente det, så har lyset nok ændret sig. Men så, hovsa, jeg har sådan en lille mobiltelefon i lommen. Og så tog jeg et billede med den. Nåede du så slagteren? Det gjorde jeg. Men motivet af billedet der, det var vigtigere. Ja, men man kan sige, det er sådan noget, hvor man virkelig får det forærende. Teoretikere kunne sikkert regne en hel masse talteori og gyldne, nok ikke gyldne snit, men mange andre snit i det her billede ud. Og den der smukke farveskala får jeg også bare forærende. Der er ikke redigeret. Næsten ikke redigeret ved det her billede. Den eneste ting er, at det vejskilt, der giver skygge her, lige stak et øre ind her. Og normalt, efterhånden redigerer jeg mindre og mindre på mine billeder. Jeg kunne se, at jeg kunne ikke ved at flytte kroppen få den ud. Okay, jeg tager billedet, og så ved jeg, hvordan jeg på 3 sekunder kan slette den i Photoshop. Men det er også sådan et billede, hvor der lige pludselig det kommer af sig selv, og hvor at jeg blev i starten irriteret over, hey, min skygge er med, den kan jeg ikke slippe af med. Hey, den er jo lige pludselig en del af kompositionen. Knips. Og så videre hen til slagteren. Og så får du også lige en reference til H.C. Andersen med skyggen der. Åh ja. Og så ligger der også en sjov ting med det der graffiti. Og man kan se her, at den stakkels husejer, eller hvem det nu er, har haft et bøvl med at fjerne graffiti her. Og jeg lavede mærke til i månederne efter,
der er jo tydeligvis en eller anden kamp mellem husejeren og de der små banditter med deres spraydåser. Så ny graffiti, ny skrubbe, skrubbe, ny graffiti, skrubbe, skrubbe. Så den lille historie ligger der også i det der, den der lidt snuskede væg. Så det er et eksempel på den subjektive virkelighed? Det kan man sige. Det der er så et billede, som er ret tæt på at afspejle den virkelighed, der faktisk er der. Men ja, altså det er mit udvalg, lige præcis det der hjørne, og hvad der i øvrigt sker i det. Gorm, så har du vinterbilleder, og der er vi jo virkelig nede i detaljerne. Du kalder de her billeder for vinter 2, 3 og 4. Ja. Og hvordan har du båret dig ad med at komme helt ned i de der detaljer? Ja, det er jo i virkeligheden ganske, ganske let, og du kan gøre det med næsten hvad som helst fotografisk udstyr. Man skal blot være opmærksom på, hvad der er detaljer omkring en. Det er jo en vinterdag, hvor der er is på søen, og ligger en lille smule sne, og solen skinner, og så er det helt klart, at så kommer der sådan stærke skygger. Og i stedet for at se det store landskab og synes, det er fantastisk, og det er det jo som regel, så fokuserer jeg ind på detaljerne, både med hensyn til min umiddelbare oplevelse, og med hensyn til, hvordan jeg så tager mine billeder. Så jeg går ganske simpelt tæt på og isolerer motivet fra omgivelserne, så der ikke er noget sådan ved siden af, der forstyrrer. Der skal ikke være nogen horisont, for eksempel. Der er ikke noget ved siden af det. Det er kun selve det essentielle i det her. Nogle streger, nogle skygger. Og her noget finurligt ved noget sne, som er født sammen omkring de her strå i isen. Sådan et motiv fylder sådan, skal vi sige, 30 cm. Men det giver en meget, meget stærkere virkning. Og så bruger jeg også her, som vi kan se, to andre ting, nemlig det er sort-hvid, altså rent sort-hvid, og det er kvadratisk. Og begge dele hjælper med til at koncentrere opmærksomheden. Det sort-hvide betyder, at du skal ikke forholde dig til en masse farver, og det kvadratiske, det hjælper med til at fokusere opmærksomheden. Det er et gammelt format, men selv i dag, hvor kameraerne jo ellers normalt ikke er kvadratiske, så bruger jeg det alligevel, fordi det er et godt trick til simpelthen at fokusere opmærksomheden. Altså det får mig til at tænke på, hvordan vi mennesker tramper rundt i naturen. Ja. Og så når man står over for eksempel det midterste billede, så kommer jeg til at tænke på, at naturen sådan har sit eget liv. Ja. Og det kunne jo nærmest ligne sådan nogle små væsener, der har en fest eller, ja, men det, eller det, en spydkonkurrence. Ja, det er helt med, enig med dig i. Ja. Der er virkelig mange smukke ting, og det er jo det smukke, det finurlige og det smukke, jeg tiltrækker sig af her. Og det sidste billede derhenne, der kan det jo ligne skyer øverst. Ja, det er jo så fordi, altså, det er sådan noget med dybdeskarphed. Det bliver lidt sløret der i baggrunden. Og så er det kun de der få strå, som står der i forgrunden og er skarpe. Og det giver sådan lidt, ja, der er en god stemning i det billede. Så lidt magisk. Henning, du er jo som professor tilknyttet det institut på RUC, der hedder Mennesker og Teknologi. Ja. Og det kommer man jo til at tænke på ved det billede der, som hvad er det titlen er? Den er Nostalgi eller Tre Stykker. Og hvad er motivet? Fordi det er jo, man bliver jo nysgerrig Tænker på du på, hvordan det rent fysisk er lavet? Jamen, det er en mobiltelefon. Der har du en linse, der er helt flad, og den kan du holde helt tæt på en lysdiode. Og så opstår der ting, som den normale betragter ikke ser. Men når man leger lidt med det, og på en eller anden måde har en idé om, hvad der måske kunne gemme sig der, så opstår der sådan nogle ting. Og for eksempel de der flotte striber, kunne jeg også holde en teknisk forelæsning om, hvordan fejl i kameraet og fejl i lysdioden til sammen giver det der. Og også de andre billeder her, der er så ikke striber i dem, men der opstår nogle andre ting. Ja, så har vi det næste billede der, hvad hedder det, med den røde farve. Ja. Og hvad er der et,
et budskab eller noget, du vil fortælle med det billede? Ja, altså det der er et af de billeder, jeg holder allermest af. Og jeg har givet det den franskklingende titel, Sammen der murer, det vil sige kærlighedsblod. Fordi jeg synes, der er sådan en varme i det, og noget organisk, der ligesom rammer et eller andet essentielt ind i os. Så vi får nærmest sådan et indblik i en blodåre, eller? Ja, noget i den retning. Og det, at der er sådan noget skyggespil herover, er med til at skabe den der organiske og levende fornemmelse. Og jeg ved ikke, om det kommer med i kameraet, men der er sådan en meget subtil farve, der lidt over i, blander lidt cyklamenagtigt over i det. Og det skaber altså også et eller andet, der får noget til at ske ind i hovedet på os mennesker og siger noget om os. Gorm, de her fire billeder hedder biodiversitet. Hvad er dit budskab? Ja, altså budskabet er den, at der sker jo noget mangfoldigt og fantastisk i vores natur, når vi giver lidt flere, når vi slipper lidt løs på kontrollen. Biodiversitet er jo et udtryk for, at der er mangfoldighed af ting, der sker. I en skov i gamle dage, som man dyrkede kommercielt, den blev jo plejet og passet, for der måtte ikke være de forkerte vækster og de forkerte bakterier, som kunne ødelægge træerne, så deres kommercielle værdi gik tabt. Nu får mange skove lov til at ligge, og det giver nogle fantastiske oplevelser, som vi har på de billeder her for eksempel. Træer, der knækker, træer, der vælter i stormen, de får lov at ligge de steder, hvor man altså har den politik. Det her det er fra det, der hedder Suserup Skov nede ved Sorø, syd for Sorø, ved Tystrup Sø, tror jeg, det hedder. Og det vil sige, når sådan en træ knækker, i stedet for at skære den ned og få fjernet resterne, og måske en solgt, mens det stadig er godt ved, så får det lov at stå, og så bliver det omdannet til disse her monumenter, som står i skoven, og som bliver hjemsted for tusindvis af insekter og svampe og ting og sager. Og løvet, grenene, der falder til jorden og ligger der brækket af, bliver også hjemsted for myriader af forskellige livsformer. Og det er helt fantastisk at gå i sådan en skov, for det er en meget anderledes oplevelse, end det, vi er vant til fra år tilbage, hvor vi gik i de her velplejede, kommercielt drevne skove. Så skovoplevelsen er fantastisk, den er helt, helt eventyrlig. Og det har jeg så prøvet at fremhæve her ved, at disse stubbe, der står her, det store stubbe jo selvfølgelig, det er dem, der skal tale i sådan et billede. Så jeg har tonet baggrunden lidt ned, for at få det monumentale frem i de her stammer, der står her. Og jeg synes, det er, altså jeg under alle at gå en tur i de her skove, de er helt fantastiske. Man lugter det, når man kommer ind i skoven. Den svampelugt er helt anderledes end i en kommercielt drevet skov. Det er virkelig eventyrligt. Henning, det lader til, at du har en fascination af cirkus. Er det rigtigt? Det er det, ja. Og jeg synes, har altid synes, at cirkus har været spændende. Og efter at jeg begyndte at tage kameraet med i cirkus, så har jeg faktisk fået en masse spændende oplevelser af det. Hvad er det, der fascinerer dig ved cirkus? Ja, altså både som person og som fotograf vil jeg sige, at man får så meget forærende. Du får fantastisk dygtige og trænede folk. Akrobaterne er smukke, trænede kroppe, der virkelig kan give dig noget kunst. Og du får lys forærende, fantastisk lyssætning og kostymer og det hele. Ikke nok med det. De er vilde med, at du tager så mange billeder som muligt at vise frem for verden. Altså, hvad ville det ikke koste, hvis man skulle betale model, honorar og arrangere lys og alle de der ting? Man får det forærende. Og man kan se på nogle af dem her, eller faktisk dem alle sammen her, har jeg udnyttet, at den udvikling, der er sket med, at man bruger LED-lys, det vil sige de der klare, rene farver, i modsætning til gammeldags hvidt projektørlys. Det gør så for eksempel, at cirkusdirektør Martin Arli, som er en
behagelig og blød og fin mand, kan vi lige pludselig få gjort lidt mefistoagtigt her. Ja, lidt djævelsk. Ja. Og og så er der artisten der i gyngen. Ja, det er jo næsten som om, at vi er med ude og flyve. Ja. Og man kan sige, der udnytter jeg jo det, som klassiske fotografer sikkert vil sige, uha, se. Jeg udnytter, at projektøren kommer direkte ind i objektivet, så jeg både får nogle flotte skygger af modlyset og nogle effekter, der ligesom på en eller anden måde opløser rummet. Et af de billeder, jeg også kan lide, er det der af Sara Flores. Hun er en meget alsidig artist, og hun er med hos Cirkus Arli hvert år. Og det der er billede af en bestemt person, men du vil kunne se, at det minder også noget om mine abstrakte billeder, fordi det, jeg udnytter her, det er også rummet foran hendes ansigt, og det lysflimmer, der er i det. Og når de så har sat de der flotte farver på hende der, så snupper jeg selvfølgelig den, og at hun så lige får øje på ham, der sidder med det store objektiv, og lige giver det der lille glimt i øjet. Så er man glad, ikke? På første sal, der er der nogle billeder af en anden artist. Ja. Og hvem er det, hun er? Hun hedder Tetiana Korevnia. Undskyld, udtalen efter navnet. Og der hører faktisk en spændende og også en trist historie til det. Og jeg tror, jeg vil starte med den gode historie. Det var, at jeg fik en fantastisk oplevelse ved at tage de billeder. Og hun laver det nummer, hvor at hun hænger i to silkesnore og laver forskellige op og ned og frem og tilbage i luften. Og det er simpelthen det bedste nummer, jeg nogensinde har set. Og akrobatikken, og hun er ublufærdig sexet hele vejen igennem, og stor kunst er det. Og jeg sad helt rigtigt i forhold til lyset, og jeg var i det helt rigtige humør til at kunne tage de billeder. Det, som er svært med akrobater, er, at de bevæger sig lynhurtigt. Men der benyttede jeg noget, jeg har læst i en bog engang. Jeg kan ikke lige huske, hvem forfatteren er, men den hedder Bueskydning og Send. Fordi hvis du sidder og venter på, at nu er den der og trykker, så er det for sent. Du er simpelthen nødt til at leve dig ind i hendes bevægelser, glemme dig selv og lade billederne tage sig selv. Så er det, man kan få billeder af den kvalitet, som det lykkedes mig var der. Og den triste historie er, 2 dage efter jeg havde taget de billeder, knækkede sikkerhedswiren, og hun faldt ned med et brag og brækkede temmelig mange ryghvivler. Hendes karriere er slut, men hun har ikke fået lammelser, og hun kommer nok ikke op i luften og flyve igen, men hun kan nok få et nogenlunde normalt liv. Og jeg var selvfølgelig i kontakt med hende via hendes kæreste i starten deromkring, men jeg har ikke set eller hørt mere til hende.